Velkommen i mit hjemmestudie. Jeg hedder Claus Schønning, og jeg vil fortælle lidt om min musik og mine pladeudgivelser. Den første plade udgav jeg i 1979, Lydglimt, og det var en soloplade baseret på synthesizer og andre keyboards og lidt akustiske instrumenter. Op igennem 80'erne fortsatte jeg med at lave albumer, hvor jeg sad i hjemmestudiet og arbejdede og udsendte plader. Det var først et godt stykke inde i 80'erne, at jeg blev opfordret til at spille koncerter med det her musik. Og den første koncert var i Fælledparken, noget der de kaldte en fuldmånekoncert. Kort efter fik jeg faktisk en henvendelse fra Tivoli, fra Plænen, om jeg havde lyst til at spille derinde. Og det var meget, meget overraskende, og jeg var meget begejstret for det, jeg så frem til, fordi for mig var Tivoli og Plænen noget helt særligt. Vi der er fra København og vokset op med Tivoli og har en helt særlig tilknytning til den have. Og jeg synes, det var måske for mig den mest spændende scene i Danmark at komme til at spille på. Det var som sagt meget stort for mig. Jeg tænkte, hvad kan jeg gøre for, at det bliver noget lidt særligt at spille der i forhold til det sted. Så jeg var inde i Tivoli forinden og optage forskellige reallyde, noget som alle kender fra rutsjebanen og forskellige andre ting, så man havde en fornemmelse af, at det var en koncert, der var skabt til den have. Og en af de reallyde, der var mest karakteristisk i Tivoli, er, at man over det hele kan høre rådhusklokkerne. Og rådhusklokkerne, som spiller et lille tema ved timeslagene. Og det er noget, som folk ikke tænker over, men noget, som alle forbinder med noget, de kan høre, når man er i Tivoli. Så jeg lavede en lille sjov idé med, at koncerten skulle være kl. 10, og der kunne man så høre rådhusuret slå timeslaget, og med det lille tema, det spiller ved timeslagene. Og så havde jeg gjort det, jeg havde så optaget de rådhusklokker, så da de var færdige med at spille live, kan man sige, så lød de ud af højtalerne inde i Tivoli. Så udover at jeg kom til at spille de her koncerter i Tivoli, så fik jeg også en henvendelse fra Københavns Kommune, som lavede noget, der hed promenadekoncerter. Og det blev afholdt inde i Rådhushallen. Og der synes de jo, det kunne være lidt sjovt at spille et stykke musik, som var bygget over Københavns rådhusklokker. Så det fik jeg lejlighed til at spille til den koncert, hvor jeg spillede harmonika på nummeret. Og det fantastisk var jo også, at den koncert blev optaget, og på den måde blev det her nummer, som jeg havde arrangeret lidt anderledes, fordi det var en orkesterversion. Det nummer, som jeg egentlig startede med at lave til et rockband, det blev jo så pludselig lavet for et lille symfoniorkester, underholdningsorkester var det. Så der har jeg en version der. Og derudover, så udsendte jeg det så en meget lang version, hvor der var sådan en mere meditativ forløb over det hele. Og det blev så lavet på en CD, som blev udgivet af Phoenix Musik, som blev solgt også uden for Danmarks grænser, blandt andet i Japan. Da København blev kulturby i 1996, så indspillede jeg igen klokketemaet i 2 versioner, og så plus en række andre musikstykker, som refererer til forskellige scener i byen. Så det her rådhusklokketema, det har på en eller anden måde fulgt mig igennem lang tid.
tidspunkt var der en, der hed Lennart Korsella, som bor nede i Tübingen i Tyskland, som skrev til mig. Og han var gået en tur i sin by og syntes, der var et eller andet bekendt. Og så viser det sig, at Tübinger Rathaus, de bruger nøjagtigt samme tema. Og det synes jeg var lidt spøjst, fordi Tübinger Rathaus er 200 år ældre end Københavns Rådhus. Og det hedder så, det er Thomas Laub, der har lavet klokketemaet. Så jeg tænkte, der er et eller andet der, der ikke er helt som det skal være. Vi fandt så senere ud af, ved at gå lidt længere ind i det, at Tübinger Rathaus har skiftet deres klokkespil ud. Og så det er rigtigt, at de har brugt Københavns Rådhus klokketema til deres klokkespil. Og årsagen var, man siger, at folk i Tübingen er en lille smule påholdende med deres penge. Så sagen er, at klokketemaet består kun af 4 toner, hvor mange andre klokketemaer for Rådhus, det er måske 5-6 klokker. Det vil sige, at der kun støbes 4 klokker. Og det er meget, meget bekosteligt. Så det var jo sådan noget, der lokkede lidt, at hvis de kunne nøjes med at støbe 4 klokker i stedet for 5-6 klokker, så ville det jo være en fordel. Og det var så årsagen til, at Tübinger Rathaus spiller det samme lille tema, som er en bygget over en gammel hyrdevise, som så Thomas Laub har virkelig gjort. Så der knytter sig en masse historier til det nummer, som jeg kaldte Bells of Copenhagen.